Hej og velkommen til endnu en episode af Danish Viking Kitchen. I denne episode er vi sponsoreret af Kims og skal lave nogle forskellige smagsprøver på chips, der bliver leveret til ind til os. Og så skal vinderne de får en præmie, og taberne de får noget træls. Og det bliver sådan, at hvis man ikke kan gætte rigtigt, så får man en træls ting, og hvis man gætter rigtigt, så får man en god ting. Så det er sådan set en chips challenge. Skal vi tage dem her på? Ja. Okay. Skål! Hvad fanden er det? Det er de der Jeg tror, det er... bølgede sauerkøling øjne. Jeg tror, det er de der tomat-snacks. Tror du det? Ja. Jeg tror, det er de der bølgede sauerkøling øjne. Nå, vi skal have en første straf. Ja. Ja. Det kan nummer. Nummer 3. Nummer 3. Personen bag kameraet, kom med nummer 3. Hvad er det? Hvad er det? Nej, det er ryster sodavand. Nå, det ryster. Ja. Skal vi ikke gøre på hinanden i stedet for? Jo, det er meget sjovere. Ja. Okay. Klar? Ja. 1, 2, 3, gå nu. Hvad? Hvor mange fingre er der her? 36. Der er 12. Okay. Hvad skal jeg have? Det kan jeg godt. Det er saltet Ja, det er saltspor, ja. Ja, tak. Så skal være en god ting. Det skal være en god ting. Ja. Det skal nok blive godt, ja. Ja, tak. Lad du have den. Ja, så- Jeg vælger den her gang. Nu tog du Nå ja, god idé. Så den her, som man siger. Det er faktisk også nummer 3. Nå. Ja. Ja. Jeg håber, det er en dværg. Jeg håber, det er julemanden. Ja. Hvad er det? Det er nostarts. Oj. Oj. Skål. Det er faktisk god. Ja, tak. Okay, det er sauerkøling øjne. Ja, det er snack. Sauerkøben Ja, det er præcis det, det hedder. Ja. Skal det ryste? Rystelig. Det er nummer 6. Ups. Pauser. Der er slet ikke 9 ting. Ej. Nej, det er en af vores tidligere kendinger. Ej. Den er god, den er god. Ja, husk at man skal passe på, at man kan høre en overdosis. Stop den op på bordet nu. Hvad skal det være? Hvad er det? Jeg tror, det er barbecue. Jeg tror, det er pizza. Ja. Skal det have hver vores? Så skal vi i hvert fald. Det er en dårlig ting. Ja, jeg skal have en god ting. Nummer 5. Og jeg har nummer 6. Tak skal du have. Tak skal du have. Hvad er det? Øj, Skittles. Jamen, jeg har fået jakavår. For helvede, mand. Det vil jeg ikke. Det er dejligt. Det er fandme ulækkert. Ej, jeg skal ikke lige sætte den her. Skal du have det Skittles der og varme op på? Nej, det må jeg ikke. Nej, okay. Tak skal du have. Fy for helvede, det er ulækkert. Det ser godt ud. Den konsistens der. Ej, hvor det lugter. Skål. Skål. Smager muggen røv. Kan jeg ikke lige få lov at få lidt af dem her? Bare smutter. Hvad sagde jeg der? Tak skal du have. Det gør dig. Tusind tak. Det er havsalt. Ja, lige præcis. Kan du ikke bare sige det samme, som jeg gør? Nå, men jeg skulle til at sige havsalt, så sagde jeg så ville jeg have sagt det. Det er godt ting. Hvad må du have den her? Det er nummer 2. Hvad er det? Kostyme. 1, 2, 3. Nå. Nå, det skal du. Vi skal have dem her. Ej, de er klistret der. Det er godt slappe af, hva'? Kæft, du bliver løbet på håret heroppe. Nå, virkelig. Skal den her? Julevandskage. Rækker du egentlig ud efter chipsen, eller hvad gør du? Det prøver jeg på. Okay. Det er... Jeg tror, det er med paprika. Jeg tror, det er barbecue. Jeg tror, det er den der bøf. Paprika beef. Nummer 4. Nummer 4. Ja, eller en stol. Det kan du nok tage. Ej. Nej. Vi skal have nogle af de små. Det betyder, at vi skal have et shot dip, nu vi har med chips arbejde. Nå ja. Det tror jeg faktisk ikke, der er. Skal vi lige tage den her? Ja. Skål! Skål. Rund eller bøsse? Ja. Kan du få nogle chips til? Ja. Tak skal du have. Har du fået din? Nu er jeg. De gamle saltede. De er originale. Det er, ja. Det er, hvad hedder de? De kan så også franske kartofler. Ja, det er også godt. Ja. Jeg vil en af det, hvor mangler der tilbage. Hva? Skal jeg nummer 4 eller en stol?
Ja, tak. Hvad er det? Kram. Hvad fanden? Ja, der var det. Det er hyggeligt. Jeg sagde det. Tak skal du have. Du er flæskesvær. Ja, men ja. Det er de der... Ej! Det er flæskesvær, men det er de der krydrede nogle der. Jeg tror, det er... Jeg ved faktisk ikke, hvad tror du? Jeg tror, det er flæskesvær. Jeg tror også. Jeg tror, det er flæskesvær. Jeg tager den. Nummer 5. Skal nummer 5. Det er græs. Skål. Der er mange fiber og sådan noget. Det er faktisk godt med. Så. Tak skal du have. Jeg vil skyde på, at det her det er steak. Den er steak der. Jeg tror også, det er beef. Jeg tror, det er beef. Ja, det tror jeg. Ja. Hvad får vi? Nummer 1. Nummer 1. Det plejer at være gode ting. Ja. Lakridspiber. Der er skipperpipes. Skipper pipes. Alle 15. Lakrupibe. Og så smager det helt lakrids. Tak skal du have. Smager persille. Hvad fanden er det? Hvad skal det passe? Men det smager af pas. Det smager af pas. Det smager fast. Jeg ved ikke. Krydderi. Kan man ikke bare sige det? Persille. Okay. Jeg har en dårlig fornemmelse på den her. Hvorfor har jeg det? Nummer 1. Nummer 1. Tak skal du have. Nej! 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 Jeg går nu. Jeg gider ikke mere nu. Væk herfra. Farvel. Skål. Det kan jeg ikke, det her. Hvor er den henne? Tak skal du have. Der er ikke nogen smag i den der. Jeg ved godt, hvad det er for en. Det er den der Mexico. Jeg tror, det har noget med... Fugle at gøre. Altså, ja. Er det det? Det er den sidste. Er det det? Ja. Men nu har vi sådan. Vi skal have nummer 2. Hvad er det? Er det popcorn? Det er løg. Det er løg. Det er en Trinidad Scorpion blend. Skål. Skål. Det skal tykkes godt. Ja. Det var det godt. Skal vi så? Jamen, vi vil gerne sige tak til Kims, for de gad at sponsorere os med den her challenge her. Ja. Jeg kan så se på scoren desværre, at Men det var mig, der vandt. du er idioten, der har vundet, ja. Så du skal have vinderhatten. Så skal jeg vinde af den. Hvad er så du skal have, hva'? Jeg tager den her lort her Nå, med fluer på. det er lækkert. Så må jeg se, om jeg kan få hatten næste gang. Ja, held og lykke med det. Men tak fordi I så med. Tak til dig. Tak for dig. Kom væk herfra. Ja, jeg også godt. Hvor er der lille lort. Hvad? Ej, jeg har det pisse ulækkert her. Ja, lort der. Fuck, der er cola over det. Ja, fedt ulækkert. Vi skal have nogen til at rydde op.